Jeg vil gerne lige vise, hvordan man installerer den her EasyPark app med min i bilen i sådan en Audi A6 e-tron. Først klikker jeg her på Store. Så kan man højst sandsynligt ikke finde den, hvis man har købt sin bil i Danmark igennem den danske importør. Men hvis man lige går herop på tandhjulet, scroller ned igennem, udbyderland Danmark, klikker man derpå, ændre land. Tyskland er jo altid lidt foran Danmark, gået ud fra. Det kan godt være, at den danske importør måske ikke synes, at det skal være EasyPark i den her model årgang. Det ved jeg ikke. Og andre der stiller til. Nu er jeg så inde på den tyske udbyder. Der er kommet en parkeringsapp på tysk, EasyPark. Den kunne jeg også klikke på install. Nu har jeg jo installeret den, så det gør jeg ikke lige igen. Om der er kommet andre ting herinde, det har jeg altså ikke kigget så meget efter. Vi går lige tilbage igen. Så kan man også se, så er det jo udbyder Tyskland. Ændrer det til Danmark. Der står jo, at man har mulighed for at ændre udbyderland. Så må jeg bare gøre det.